Jeg ville gerne tænde din lanterne. Men ja, I skal lige huske, at jeg ikke får penge for det, jeg tager på kamera, det her lort. Det er sgu mere end Ronny. Det er mere end Ronny, det vil jeg sige. Ronny, han fik 600-700 for. Skål, mine damer og herrer, skål. You're in the army. Oh, you're in the army. Men jeg er ingen stjerne. Og Ronny, han tager ikke engang sin pektor, det er lige gjort. Alle ville gerne. Jeg skal have min pektor 2 sekunder. Ej, hold lige den der. Ej, hold lige den der. Hold lige den der. Jeg er rolig nu. Det er lige ved at tage læbromad og vel om i stedet for. Men jeg tænker på dig, ja, ja. Jeg venter på dig, indtil alting er forbi. Jeg tænker på dig, ja, ja. Jeg venter på dig, indtil alting er forbi. Now. Jeg ville gerne tænde de lanterne. Måske lige stå i trusserne af der, hvis det sko er. Elsker dig. Hvor er det frækkest mellemspil? You're in the army now. Oh, you're in the army. I don't want to walk in.